Any? Hvad er du, Benny? Oh. Der kom vi lige til at optage en lille tisto. Ja, det gjorde vi. Ja, hvad laver du? Ja. Tag strømpen. Der var det altså grænsmanden Sebastian Tjeljeb. Benny? Benny? Har du taget strømpen? Har du taget strømpen? Hvad? Har du det? Hvad er strømpen? Hvad er strømpen? Den er her. Ja, kan du tage den? Ja. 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 Hey, Benny.